De fleste mennesker dyrker motion hver dag. På trods af dette klager ca. 80% ofte over ondt i ryggen. En lidelse, der er avanceret til folkesygdom nummer 1. Både på arbejdet og i fritiden færdes vi for det meste på faste og hårde underlag. Ikke som vores forfædre på skovbund eller græs. Dette gælder også for personalet på hospitaler og klinikker, der afhængig af afdelingens størrelse hver dag bevæger sig op til 15 km. Følgerne af denne belastning er ofte træthed og smerter i den nederste del af ryggen, samt i ben og fødder. En tredjedel af erhvervssygdomme og arbejdsbetingede gener skyldes problemer med bevægelsesapparatet. De udgør det største arbejdsrelaterede sygdomskompleks. Omkostningerne ved dette som uproduktivitet, sygefravær og genoptræning kan løbe op i 4-10 gange de direkte behandlingsomkostninger. Kan et ergonomisk optimeret arbejdsmiljø afhjælpe dette? Hvor vigtigt er det i den forbindelse at vælge det rigtige gulv? Isaac Newtons tredje lov siger, at kræfter altid optræder parvis. Påvirker et lemme A et andet lemme B med en kraft, påvirker lemme B lemme A med en lige så stor, men modsatrettet kraft. Står en person på et gulv uden at røre sig, påvirkes gulvet med en kraft, der svarer til personens vægt. Samtidig påvirker gulvet personen med den samme modsatrettede kraft. Det kalder man gulvreaktionskraft, eller GRF, Ground Reaction Force. Nu står mennesker sjældent stille, og bevægelsesmekanikken ved gang øger de kræfter, der er i spil. Jo større gulvreaktionskraft, desto mere stress påvirkes kroppen. Valget af de rigtige sko reducerer gulvreaktionskraften. Men også valget af en gulvbelægning med gode elastiske dæmpningsegenskaber yder et afgørende bidrag til at minimere stresspåvirkningen. Gangkomfort er meget diskuteret, men aldrig målt objektivt. NOAH har udviklet en ny testmetode i nært samarbejde med afdelingen for biomekanik på University of Pittsburgh i USA. Formålet er at måle den direkte gangbelastning på det menneskelige legeme samt reduktion af gulvreaktionskraft ved hjælp af gulvbelægningsmaterialer. Dette kan foretages med topmoderne registreringsteknik i testsko uden dæmpningsvirkning. Den gennemsnitlige gulvreaktionskraft beregnes over hele gangcyklus, lige fra tidspunktet, hvor hælen rammer gulvet, til hvor forfoden sætter af fra gulvet. Testen omfattede de almindelige kendte elastiske gulvbelægninger under identiske forhold. Testresultaterne viser, at den belastning, der påvirker det menneskelige legeme i stående eller gående tilstand, er meget forskelligt alt efter hvilken gulvbelægning det er. Af grafikken fremgår det tydeligt, at den gennemsnitlige gulvreaktionskraft efter 50 prøvecyklus, f.eks. ved den testede 2 mm tykke vinylbelægning, var væsentligt større end ved det 2 mm tykke Noraplan gummigulv. Resultaterne viser, at de testede gummigulve i sammenligning til de testede linoleum- og vinylbelægninger yder et markant bedre bidrag til at skabe et sundhedsfremmende ergonomisk miljø. Det skyldes den vedvarende elasticitet, der er indbygget i gummigulvene fra NOAH. Nedslaget dæmpes ved fodens første kontakt med gulvet og støttes i sin acceleration frem til det næste skridt. Udtryk for enkelt. For at sikre, at det menneskelige legeme belastes mindst muligt, bør gulvbelægningen hverken være for hård eller for blød. Således aflastes ryg og led markant, og uproduktiv tid som følge af fysiske gener minimeres, og der spares omkostninger.